I dag skal vi lave culotte, og vi skal starte med at se, hvordan den bliver gjort klar, inden den kommer i ovnen. Prøv så med her. Når man har købt en culotte, så skal man have vendt den om og se den på undersiden, for her sidder der nemlig noget sene, som skal væk, inden man tilbereder den. Og der skal man gerne have en god kniv og lige få skåret det væk, fordi det er ikke så nemt at tygge. Og når man har gjort det, så kan man nemlig også se, hvordan kødet ser ud nedenunder. Og det er meget vigtigt på en culotte, at man skærer det den rigtige vej, når man skal skære det for ellers er det ikke til at tygge. Og her kan I se, der sidder en rimelig pæn sene her. Den kan man jo bruge efterfølgende, hvis man skal lave sovs til culotten. Her kan vi se, hvordan kødtrådene går i culotten. De starter fra spidsen og har den retning, kniven viser her, op igennem kødet. Når vi op cirka midt på culotten, vender kødtrådene og går den retning, kniven viser her. Det vigtige ved en culotte er, at man får skåret på tværs af kødtrådene, når man skærer for ellers er kødet ikke nemt at tygge. Den vej op her til midten af culotten, så vender man snittet og skærer den anden vej i den tykke ende. Så får man kød, der er nemt at tygge og mørt. Og man ridser i fedtet og kun ned til kødet, og så kan man vende og ridse den anden vej. Så ved man, at man får gjort det rigtigt, når man får stegen ud af ovnen. Sådan. Så skal culotten have lidt salt og peber. Og man kan selvfølgelig komme andre krydderier på også. Salt og peber på begge sider af kødet. Hvis det er lidt fugtigt på bagsiden, så dupper man det tørt på køkkenrullen. Det er den ikke rigtig denne her, men kødet, der er vådt, kan ikke brune, så det er en vigtig ting at gøre. Så får den lidt salt her på bagsiden. Og selvom vi skal spare på saltet, så har det jo en god effekt i forhold til smagen, og jo før man kommer det på, jo mere virker det. Sådan, så skulle den være klar til at gå i ovnen. Culotten skal brunes på panden, inden den kommer i ovnen, og det gør man her på en varm pande uden fedtstof. Der er jo fedtstof på culotten, så det kan den stege i. Og det starter man med på fedtsiden og vender den på kødsiden, og den skal have 4-5 minutter på hver side og få en flot farve, inden den kommer i ovnen. Det skal sige lyde, når man bruner kød, og det gør det også her, og så er panden varm nok. Og den kan lige være der. Sådan. Nu har culotten brunet i 5 minutter på fedtsiden, så nu skal den vendes om og brunes tilsvarende på den anden side. Så har culotten brunet 5 minutter på kødsiden også, og skal over i fadet, og så skal den i ovnen. For at være sikker på, at culotten er perfekt, når den er færdig, så er det en god idé at bruge et stegetermometer og sætte det i stegens tykkeste del. Det er den, der bliver sidst færdig. Og den skal sidde, så spidsen af stegetermometeret sidder midt i stegen. Så kan man måle med fingrene, og så kan man sætte den i her. Sådan. Og så sætter man den på 58 grader. Så får man den ud, når den er rosa. Jeg vil nu sætte stegetermometeret på de 58 grader, som jeg gerne vil have, at stegen skal have i centrum, når den er færdig. Sådan. Culotten skal stege i en 40-50 minutter, og så kan den komme i en kold ovn. Man siger nemlig, at alt, der skal have mere end en halv time i ovnen, kan man sætte i kold ovn og spare energi på det. Så det vil jeg gøre og stille ovnen på 150 grader, og så vil stegetermometeret fortælle os, når stegen er færdig. Culotten er stegt, og jeg tager stegetermometeret ud af den. Jeg sidder lidt fast, sådan. Og så er det spændende kommer, om det passer, som ristningen er. Og jeg kan se, at de her kødfiber, de går her. Så jeg skal have startet hernede på culotten. Og det ser rigtig, rigtig fint ud. Kan I se her? Her kan man se, hvordan kødfiberne bliver skåret midt over. Det er ligesom sådan en muskelbunder, der er skåret over. Så det er den rigtige måde at gøre det på. Hvis vi skal se, hvordan den ændrer sig, så skal vi heroppe på midten af culotten. Og så kan vi se her, der går kødfiberne på den led. Her skal vi igen på, ligesom stegen er ridset, på tværs af kødfiberne og får fine skiver. Sådan.
og stegen er fin. Rosa i midten, som den skal være. Nu har vi set, hvordan man skærer kylotten rigtigt for, nemlig på tværs af kødfibrene. Men jeg vil godt vise jer, hvordan det ser ud, når man skærer den forkert på langs af kødfibrene. Og det kan man se tydeligt her på de to skiver. Her går de på langs i skiven, og her er de skåret over på tværs.